Sådan der. Go. Jeg skal simpelthen bevise, at y1 eller y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Det skal jeg bevise. Og vi har mit udgangspunkt i det her. Exactly. Det er ligesom en form for udgangspunkt. Og så starter jeg med at trække y2 og y1 fra hinanden. Herefter så ophæver jeg parenteserne. Det er minus, fordi det er en minusparentes, så ændrer b fortegn. Og på den måde, der kan vi sige, at b'erne går ud med hinanden, fordi plus minus det giver 0, hvis man kan sige det på den måde. Så har vi et mellemresultat hernede, som jeg bruger for bare, ligesom man kan finde rundt i tingene hernede. Så sætter jeg a uden for parentes, og så vil vi selvfølgelig gerne have a til at stå alene over for lighedstegn, så vi kan få det til at give det der selvfølgelig. Så det gør vi her. Vi dividerer på begge sider af lighedstegnet, for at a kan stå alene. Hvilket så giver at, fordi de her de går ud med hinanden, så dem kan vi fjerne.